forsikringsselskab også. Og de der ikke så tilbage til mig, så kan jeg få alle forsikringer. Men til gengæld er selvrisikoen så også 42 uger til en tid. Så er man skal se på, at de er tilfreds med den selvrisikoen op på 1000. Eller vil du hellere betale 42 det kan man slet ikke sammenligne. Så hvis man ikke kan sammenligne en pære og en pære, så er det jo lige meget. Vi havde også et hvor jeg hedder det ved det, der ikke var ret mange penge bag. Hvis ikke jeg havde ringet, så havde jeg bare ved den her betalt. Jeg tror, det er sådan set ikke helt okay, ikke? Så er det også, at jeg havde kasko på den her dag. Det var helt sikkert. Bare det, at vi er lidt sådan forskellige. Det skal man gøre. Så gennemgår en forsøg en gang om året og siger, at jeg synes, at den mand der, han har ikke haft nogen skader i. Han har været nøje. Så har jeg ikke haft skader i flere år. Det vil vi godt give lidt for, ikke? Det er ikke om det gør de ikke. Man skal være forsikringsskab. Er det nu en dag? Men nu er det bare et øve, det har haft til at blande mig i 6 år. Jeg synes, det er helt. Ja, ja. Men der er bare det ved det, det gør de andre også. Det var også det, jeg tænkte, det gør jeg. Men når man så går ind og ser, at det var telefon for en billig penge, så dækker det jo ikke det samme. Og så bagved. Ja. Hvad skal vi have? Nå, det er sådan, du er solvejt. Nej, jeg siger, der er årsager. Nej, vi er godt ekviperet. Ja, det synes jeg også.